tror jeg desværre sagtens, man kan. Og det har været en af de ting, som virkelig har været provokerende for os her i huset at snakke om med personalet, når vi har snakket omkring vores kostprojekt. Det har været meget provokerende for os alle sammen at må konstatere, at vi faktisk ikke har haft gjort det godt nok. Man bliver syg af det og dør af det, hvis ikke den sygdom bliver behandlet, kan man sige. Og når man snakker underernæring, så er der mange tilstødende komplikationer sygdomsmæssigt, hvis man i mange år er underernæret, uden at få hjælpen til at blive rask igen, eller i hvert fald få dækket de mangeltilstande. Hvis man ikke får ernæring nok, så bliver kroppen jo simpelthen svækket, og det gør en modtagelig for andre ting. Så det tror jeg desværre nok, at man godt på den måde kan sige, at man kan dø af sult. Det er et stort problem i den ældre del af befolkningen, og det vil jo så sige den del, vi har her på plejehjem, ikke? Men det er også et problem i hjemmene. Det er et stort problem med underernæring. Nok et overset problem. Har du fået te? Jamen, jeg tror simpelthen, at det er noget, man ikke har ment var en sygdom blandt gamle. Og det tror jeg ikke, man har været opmærksom på samfundsmæssigt simpelthen. Og det er selvfølgelig et fortal, så det er også et spørgsmål om, hvor interessant har det været. Og i det hele taget kan man diskutere, hvor interessant er den ældre befolkning i forhold til sådan nogle emner. Kylling med spørgsmål. Vi har underernærede ældre i Danmark. Det er ikke et sekund. Jeg har gennem flere projekter, som vi har kørt i køkkenet, set ældre, der vejer ned mod 36 kilo, og simpelthen ikke har appetit, og det vil jeg kalde at være underernæret, så jo, det er der. Ja, mange gange så er det en lang eller en ond cirkel, der starter ved, at man taber en lille bitte smule i vægt af en eller anden grund, og så er man svært ved at komme og tage på igen. Man siger, at børn de er gode til at kompensere, hvis de har været syge, så i en periode, hvor de ikke har spist så meget, så spiser de rigtig meget efter. Men gamle er dårlige til at kompensere, det vil sige, hvis de i en periode ikke har spist så meget, så begynder de ikke bare at spise noget mere, når de er blevet friske. Og så starter den her nedadgående funktionstabet der, ikke? Så det er ikke noget, der er kommet fra den ene dag til den anden. Og jeg tror mange gange, at grund til, at der er så mange, der er tynde på plejehjem, det er fordi, at de er de dårligste af de ældre, ikke? Og de har mange af de her problemer, der gør, at de ikke har lyst til at spise og drikke så meget. Landsgennemsnit lå ca. 60% af plejehjemsbeboerne, de var underernærede. Og vores forstander fortalte med høj, klar, tydelig røst, at det var de i hvert fald ikke her hos os. Og det var sådan startskuddet til, at vi siger, jamen skal vi da ikke afprøve den hypotese så, og se, hvordan det så ud. Og det lavede vi så sådan en undersøgelse for alle vores borgere i huset, og det viste sig faktisk, at vi desværre svarede fuldstændig til landsgennemsnittet. Og vi havde 61% tror jeg faktisk, det var af underernærede, og 23% kritisk underernærede. Altså, da vi startede vores kostprojekt, der oplevede vi jo også nogle dilemmaer, hvor vi tænkte, hold da op, altså hvilken modstand der var mod det her kostprojekt. Fordi et af modstanden var blandt andet, at vi mødte fra plejepersonale, det var sådan, at den her ekstra nøding af de ældre, det gjorde simpelthen, at de mente, at så blev der taget tid fra plejen af de ældre, og hvor vi havde tænkt, jamen det er jo en del af plejen, der kunne man se, at man så den faktisk isoleret, den her skulle ernære. Dernæst at skulle veje de ældre, der mente man, at de ældre, de blev sygeliggjort, og de ikke fik lov til at bevare deres egen mulighed for at sige til og fra, fordi vi for stedet valgte, at alle beboere skulle vejes. Altså, vi har oplevet mange etiske dilemmaer i forhold til vores ernæringsprojekt, og en af historierne går på en borger, som vi fik meldt til at flytte ind, hvor vi fik at vide, at damen hun faktisk var så dårlig, så vi var ikke sikre på, om hun overhovedet ville være i live til, når hun kom frem. Der følger en datter med, som fortæller moren og siger, at hun har ikke spist særlig meget i mange måneder, og at hun i øvrigt ikke synes, at hendes mor skal betale for mad, fordi hun spiste jo ikke noget. Og det er jo et frygteligt dilemma at stå i som personale og sige, at vi har faktisk en borger her, der gerne vil spise, der gerne vil leve, som faktisk fik et aktivitetsniveau, hvor hun kom ud og gå, og det havde vi simpelthen
simpelthen ikke troet, da vi så hende. Og det gjorde hun, fordi hun fik noget at spise. Og det er et meget tydeligt billede på, hvor mange ting, der spiller sammen, for at man får lyst til at leve og har lyst til at spise. Jeg tror, det er netop fedmen, der skjuler den her problemstilling, ikke? Fordi at alle dem, der er omgivet med, altså arbejder med de gamle på plejehjem og hjemmepleje, de hører jo hele tiden i pressen, at de fleste danskere er for fede, og vi skal spare på fedtet. Og det vil sige, at så har de svært ved at oversætte det, eller hvad skal de så gøre med fru Jensen, der sidder der og ikke vil spise noget? Igen tilbage til børnene, så har vi haft den samme problemstilling med små børn, ikke? At forældrene misforstået overført til dem. Det her med, at de skulle spare på fedtet, det kunne de ikke selv, men det skulle lille Peter så, ikke? Og det er det samme, der sker med de gamle, ikke? Som er afhængige af hjælp, ikke? Det er jo et paradoks, at man har overvægtige børn og unge og middelklasse, og så har man de her undervægtige ældre, som så i hvert fald ikke får ret meget fokus, fordi det her fedme, det fylder meget. Det kan godt være, at plejepersonalet ikke selv kan forstå det, men de skal i hvert fald ikke have fedt, fru Jensen, hvis de kan sørge for at forhindre det, ikke? Så det er noget af forklaringen på det. Noget andet er jo også, at det er noget, der er svært at gøre noget ved, fordi at der er så mange ting, når først du er blevet gammel og småt spiser, som hele tiden trækker den forkerte vej til, at så har du ikke lyst til at spise den ene dag, så er du ondt, eller så er du ked af det, fordi du har mistet en pårørende, eller så får du noget medicin, der gør, at du er tør i munden og sådan noget. Så det er sådan lidt mere kompliceret, end bare at sætte hængelås på køleskabsdøren, som du kunne gøre, hvis man er for tyk. Humøret forsvinder, så det vil jo sige, at du i stedet for at du kunne have en glad ældretilværelse, så får du en betydeligt mere trist tilværelse. Måske du overgår ikke at komme til nogle aktiviteter, du kan overgå ikke at komme til et musikarrangement og andre ting, bankospil eller hvad du nu havde lyst til at gå til. Der slår kræfterne ikke til. Du bliver lettere syg, når du er fejlernæret, hvad en underernæring jo er, for du mangler jo væsentlige næringsstoffer, ikke? Så bliver du lettere syg, du har ikke den store modstandskraft. Hvis du er sengeliggende, så får du lettere liggesov. Du heler ikke så godt i sov. Hele helingsprocessen i kroppen, den hænger sammen med de næringsstoffer, vi får ind, for vi er jo bygget op af vores næringsstoffer, ikke? Så det har mange konsekvenser, rigtig mange konsekvenser. Man skal være opmærksom på klart de fysiske signaler, som er jo meget konkrete i forhold til folks energi og mulighed for i det hele taget at bevare selvrespekten i deres liv. Det handler jo selvfølgelig også om lødig kost og om kost i det hele taget. Og man bliver ved med at have den energi til at tage ansvar for eget liv i det hele taget. Og de fysiske tegn er jo typisk, at man kan se det direkte på folk, at de taber sig, at de bliver mere passive, at nogen bliver direkte deprimeret. Der kan være rigtig mange forskellige tegn på folk, der er underernæret. Altså hvis man får lov til at begynde at tabe sig og syne hen, så bliver kræfterne jo til at spise og også til at forvente den situation. De bliver jo meget færre. Og det vil jo sige, at du kan komme i en situation, hvor du sådan set ikke kan forvente den. Når vi måler på de ældre, så helt op til 80% er undervægtige, når de flytter ind på plejehjem. Det er jo et stort problem, at det er allerede meget før, vi skal gribe fat i de ældre. Vi skal gribe fat i de ældre ude i eget hjem og sikre os, at de ældre de får tilbudt samme ekspertise, som de gør her på plejecentrene.
at flytte på plejehjem i sig selv kan være en stor omvæltning i ens liv. For mange er det en omvæltning at komme ind i en stor spisestue og skal sidde og spise middagsmad sammen med 15 mennesker, man slet ikke kender. Måske har man været vant til hjemme fra sig selv af at sidde helt alene i mange, mange år, eller måske bare med sin ægtefælle. Og bare holde dem på den vægt, de nu havde, og indimellem få dem lidt op i vægt, det er jo selvfølgelig en kunst. Så det handler meget om at være kreativ og tage udgangspunkt i deres livsformer, ikke? Aldersmæssigt så definerer vi det, når man er over 65 år, men vi kan se, at når man bliver omkring 80, det er der begynder at ske nogle funktionstab. Det vil sige, at man bliver måske dårligere til at høre og huske og se, ikke? Så der er man gammel. Der kan også nogle oversete tandproblemer, hvis de ikke har en god tandstatus, hvis tænderne gør lidt ondt, eller måske sidder lidt løst, og de ikke har fået ordnet tænderne, men så kan det være meget svært at tygge maden. Så kan man gå over til, så er der en del ældre, der går over til at spise en masse yoghurt og noget blødt brød og sådan nogle ting. Og det er jo så heller ikke der, hvor de så får dækket hele deres næringsbehov. Havregrød eller byggrundsgrød eller en eller anden suppe om eftermiddagen. Og det kan jeg meget godt lide. Det minder om gamle dage. Desværre er det faktisk ikke meget nemt at se. De ældre får typisk den facon, hvor de bliver nærmest sådan lidt tyndeformet, får lidt tyk mave, krop og tynde arme og ben. Dernæst så kan de ældre snyde meget ved, at tøjet det kan gemme det, og de kan få ødemer, hvor de får væskeophobninger, og det ser man jo heller ikke. Så man kan faktisk veje nogle ældre, så er de normalvægtige, men i bund og grund så kan de være undervægtige. Vores kost skal jo indeholde nogle basale ting, som du har brug for rent fysiologisk. Og dem tænker du heller ikke over, jeg ikke over, men vi spiser også så stort et kvantum normalt mad, så vi får vores næringsstoffer. I det øjeblik, du bliver småt spisende, så skal du have ligesom kosten planlagt på en anden måde, så du stadigvæk får alle dine næringsstoffer, selvom du ikke kan spise den store volumen. Så det er jo grunden til, at de så bliver underernæret, når ikke der er fokus på, hvordan maden er sat sammen til dem. Herr Hansen eller fru Hansen spiser lidt mindre, og hvad skal vi gøre? Hvor skal vi have skal vi have kredsekost? Skal vi have er det mere til suppe og til grød, end det til almindelige frokostretter og så videre, eller er det gratinger, der skal til? Når man skal tage på i vægt, og man er småtspisende, så gælder det jo om at få koncentreret føden, sådan så den både er tiltalende, smager godt, men også er et højkoncentrat af de næringsstoffer, som de skal have. Hvis man ved, at en har for eksempel for højt kolesterol, jamen hvad kan man så berige med i stedet for? Er det vegetabilske olier, fede fisk og alt det? Men omvendt, hvis beboeren ikke bryder sig om nogle af de ting, jamen så er det vigtigste, det er altså at putte noget energi i den her mad, og det er også, om det er flødeskum eller det er fedt. Ja, i forhold til det der med at få højt kolesterol, så siger vi, at de må godt spise smør og fedt, så betyder det ikke så meget med det at få højt kolesterol. Det kan også være sukkersyge, fordi det er værre i gåseøjne at være tynd. Og så må man i første omgang gøre noget ved det, at man vejer for lidt, og så må de i gang med fløden og de andre sager. Når de så er kommet op på deres normal vægt, ideal vægt, så kan de så begynde at spise som andre med for højt kolesterol eller sukkersyge, det vil sige masser af frugt og grønt. Hvis de er småtspisende eller utrolig underernærede, så er det klart, at man er nødt til at finde nogle fedtrige produkter, som ikke går ind og påvirker deres kolesterol. Tilsvarende vil jeg heller ikke vælge at servere indmad, og alt for mange æg. Altså, der er stadigvæk nogle retningslinjer for kolesterolfattig kost, som jeg til hver en tid vil anbefale den her ældre. Hvis den ældre så er småtspisende, så skal vi have noget energi i hende eller ham. Og der vil jeg så vælge nogle produkter, hvor fedtsyresammensætningen er primært monomættet fedtsyre.
det sociale måltid, kan man sige, det hvor maden bliver serveret, og man sidder og spiser. Der er lys på bordet eventuelt, eller der er en blomst og du og sådan noget. Der er sådan nogle små ting, der spiller ind, ligesom når vi andre har gæster derhjemme, eller skal nyde noget rigtig god mad, jamen så betyder det de omkringliggende ting utrolig meget. Både lys og lyd, og der er faktisk mange faktorer, der spiller ind, når man skal spise sin mad, også for at få appetitten. Så det sociale islæt er rigtig, rigtig vigtigt, og vi kan se, at man kan nøde mennesker meget mere til at spise mere, ved at de er i selskab, og at man snakker lidt om alt muligt andet, end lige har fokus på maden. Det motiverer alene til, at man bare sidder og måske bare nipper lidt mere af maden. Så er det nødvendigt at have noget varmt på. Nej. Jamen, det sociale aspekt betyder meget. Det kan bare ikke løse alle problemer. Og det, der mange gange sker i dag, det er i forhold til maden, det er, at de får ikke den mad, vi anbefaler. Vi anbefaler, når man bor på plejehjem, skal man have en mad, som er mere energirig, end vi andre skal spise. Det vil sige, det er masser af smør og fløde og sådan nogle ting i sovsen og kalorierige drikke og sådan noget. Og det får de tit ikke. Og det vil sige, så er det svært at spise kalorier nok, hvis det mest er en masse kartofler og grøntsager, som vi andre bør spise. De skal have hjælp til at blive nødet og til at motiveres til at spise, og så få skabt det her sociale miljø, hvor vi får skabt det spisemiljø. Og her synes jeg, det er utrolig vigtigt at legalisere, at man som plejepersonale kan spise sammen med de ældre. Har enten været indlagt eller har tabt så meget. Det er vigtigt at få deres muskelmasse opbygget igen, og det er protein med til at gøre, så derfor så tilsætter vi ofte proteinpulver eller protein i maden og energi generelt. Energien er endnu vigtigere for underernærede, og så fedt. Det kommer selvfølgelig. Fedtet har jo den største energimængde, så det man skal se meget på, det er også indholdet af proteiner og kulhydrater og fedtstoffer i kosten. Fordi selvom man bliver ældre, så har man også et behov for et vist kvantum proteiner. Og det er faktisk noget af det, som oftest du får igennem, du tykker kød. Fisk har også mange proteiner, men blandt andet kød kan være meget svært og et meget stort arbejde at spise for ældre. Og så må du finde andre veje, at de kan få de her proteiner på. Fordi det er hele deres muskelmasse, det er hele deres bevægeapparat, de skal holde ved lige simpelthen med den proteinmasse, ikke? Ja, men jeg tror faktisk, at de der kommercielle tilskud er udmærket. For det første, fordi de kan holde sig. Det vil sige, det er ikke det samme problem. Så hvis du stiller et glas mælk ind til fru Jensen og beder om at drikke det, og hun ikke lige får drukket det med det samme, så bliver det ret hurtigt kedeligt. Men drikkene der, de er meget tilgængelige på den måde der. Og det er også smart i forhold til dem, der er hjemmeboende, hvor hjemmehjælpen måske kan købe 5 liter mælk med hjem. Så kan de få det andet der af anden vej. Så på den måde har det helt sikkert en plads. Så jeg synes, det er et udmærket alternativ, men i første række så handler det om, at de får noget mad selvfølgelig. Vi laver selv proteindrik også ud fra blandt andet ymer og så med piskefløde i, hvis folk skal tage på i vægt også. Men når vi laver den selv, så kræver det også, at de kan drikke et vist kvantum, for vi kan ikke koncentrere den så meget, som de købte proteindrikke kan. Så rigtig mange, der bruger vi de proteindrik, vi køber igennem apoteket, som et supplement i vores dagligdag, sådan så de får deres proteindrik imellem måltiderne, sådan så de får den rigtige mad, og den er beriget så meget som muligt, og så supplerer vi med det her proteindrik i løbet af dagen. Man kan også få nogle protein, sådan en slags dessert, en slags budding, som man kan spise, og det er der rigtig, rigtig mange af de ældre, der er glade for. For de kan godt lide budding, de kan godt lide desserter, og så kan de for eksempel tage den til kaffen. Det du kan. Man kan sagtens bruge industrifremstillet proteindrikke eller energidrikke. Nogle af dem er faktisk smagt så godt til, at det
de smager næsten lige det hjemmelavede. Men der er ingen tvivl om, at der er nogle kemiske tilsætningsstoffer, der er noget, som gør, at holdbarheden er tilsvarende længere. Og det, der mange gange sker, det er for eksempel, at hvis man er gammel og svækket, så sover man længere om morgenen, og så får man ikke noget morgenmad. Og der var det jo oplagt at give en energirig drik, men det sker mange gange ikke. Det kan være, at det er noget kød, de ikke kan tygge, og det eneste, de så kan spise det er så måske desserten. Man siger, der var det igen oplagt. De kunne ikke spise hovedretten, give dem en energirig drik, og det sker så mange gange heller ikke. Vil du have gul eller rød så? Og det er specielt i starten, hvis folk er blevet meget tynde, og hvis de også er sådan lidt triste i humøret og så videre, så for at forvente situationen og for at få skubbet på, så de kommer til at tage noget på og få noget energi, så både proteindrikken, men også det koncentrerede fedtstof, så de får noget til forbrændingen, de får lidt til depoterne, uden at tage deres proteiner. Så der bruger vi også et koncentreret fedtstof, hvor de så skal drikke 30 ml 3 gange om dagen. Det er så til gengæld endnu ikke tilskudsberettiget, så der skal vi altid ind og snakke med de pårørende først, for at høre, om der er økonomi til det. Fordi ellers så, det kan man ikke bare forvente, at alle kan klare økonomisk. Så den har vi altid ind over de pårørende og snakke med omkring det, som rigtig pårørende, der administrerer økonomien, om der er råd til det. Men vi håber på, at der bliver tilskud til den også. Men de almindelige proteindrik er der tilskud til. Ja, noget af det, der er vores problem, det er selvfølgelig det etiske. Det er altid det her, men nu er de blevet gamle, og skal vi så ikke bare lade dem være i fred? Og hvis de siger, at de ikke vil spise mere, hvor langt skal vi så gå? Og jeg mener, det, der er rigtig vigtigt, det er at prøve at finde ud af, jamen, hvorfor er det, de ikke vil spise mere? Fordi hvis man ikke får nok at spise, så er en af konsekvenserne en depression, og så mister man lysten til alting, inklusiv til at spise mere mad. Ikke? Og det kan man jo ikke bare, altså hvis man ikke har været sikker på, at der er en god grund til, at de holder op med at spise, så bliver man nødt til at motivere dem til at fortsætte med at spise. Ikke? Hvis ikke der er fokus på en ældre, der føler sig ensom eller føler sig svækket på grund af sygdom, hvis en sygeplejerske ikke ser det, eller en social- og sundhedsassistent ikke opdager de ting, jamen så kan tingene ske, fordi så bliver personen ikke motiveret til at spise. Og så var der også den, hvor mange af plejepersonale, de følte den her ekstra motivation og ekstra nøding. Det mindede om tvangsfodring, ligesom man tvangsfoder gæstene i Frankrig. Og det vil man simpelthen ikke være med til. Man kan jo ikke tvinge folk til at spise. Det kan vi ikke. Holdningen her på Bakkegården, eller hele taget på danske plejehjem, det er, at vi skal motivere de ældre til at spise. BMI er et udmærket mål, for det siger noget om vægten i forhold til højden. Problemet er med gamle mennesker, at det, altså, selvom de ser ud som om, at de egentlig er i meget god ernæringstilstand, kan de godt være for tynde indvendigt, fordi de så ikke har nogen muskler rigtigt. Så det, man i virkeligheden er vigtigst at holde øje med, det er vægtudviklingen. Og lige så snart at vægten begynder at gå ned, så skal man altså råbe vagt i gevær. Og det er uanset om fru Jensen starter med at være rimelig rund, eller hun er tynd. Der findes rigtig mange underernærede ældre, men man kan sige, det er jo også fordi, at der sker det, når man bliver ældre, jo, så ændres BMI-tallet fra at være 20 til 25, så bliver normalområdet 24 til 29. Men omvendt, så kan man jo sige, at der er undersøgelser, som viser, at de ældre, jamen jo højere BMI de har, jo bedre klarer de sig igennem sygdomsforløb.
De skal finde ud af, hvem der skal reagere, når de finder ud af, at fru Jensen taber i vægt. Fordi det, der sker nu, det er, at de er begyndt så småt rundt omkring at veje beboerne igen. Men altså, der er så bare ikke nogen, der har ansvaret for at reagere. Eller også, at det har alle ansvaret, og så sker der jo, at ingen reagerer. Det vil sige, at det skal være fastlagt, hvem er det, der reagerer, og hvordan reagerer man så, og hvornår tilkalder man hjælp fra nogle andre, f.eks. en diætist, eller hvad det kan være. Og hvordan finder man ud af, hvorfor er det, hun ikke spiser. Altså, hvad er det, der er forklaringen på det, og så skal man så selvfølgelig gøre noget ved den del af det, ikke? 53. Skal vi gøre sådan her? Jeg tror, vi får et massivt problem for det første, fordi vi har mange gamle, der kommer nu, som er lige min forældres generation, som vokser op og bliver gamle, og de har levet sådan relativt usundt. Og det vil sige, at de bliver en stor ældrebyrde. Det er et grimt ord, men det gør de. Så hvis man ikke interesserer sig for den her problemstilling, så bliver det rigtig, rigtig tungt. Altså, så det bliver de nødt til at få øje på politikerne. Det håber jeg, de gør. Tiden går, og klokken slår.